på Island ikke alltid godt, men det mange interessante steder, som du kan se. Hallgrímskirkja den største kirke i Island, og mange også siger, at det også det smukkeste. Du kan gå til toppen og se en fantastisk udsigt over Reykjavík. Orglet i Hallgrímskirkja den største i Island. Orglet har 72 stemmer og 5275 rør. Svømmehallen Laugardalslaugin den mest populære svømmebassinn som beliggende i Laugardalur, Reykjavík. Laugardalslaugin har en stor koldt svømmebassin som 1,5 meter lang og en stor vassrússibane og en lille for børnene. Det også mange gode jacuzzi og det godt at tage i svømmehallen efter en lang dag i byen. Laugavegurinn en populær gågate i Ísland. Den i miðbæ Reykjavík og det mange butikker på disse gate. Dette stor turistattraktion og i videobandet kan du se at det mange turister at gå. Den begynner på Bankastræti og slutter på Lækjagata. På Laugavegur hótel, kaffe, bar og butikker. Halldór Laxness var en populær dikter, men han boði på Laugavegur 32. Dammen i Reykjavik et rigtig flot sted, hvor du kan give ænderne brød om sommeren og have det hyggeligt med familien. Om vinteren kan du også tage dig ned, fordi du kan skøjte på isen. Harpan Reykjaviks vigtigste landmærker og et koncerthus og konferencecenter. Det er centrum for kultur og socialliv og er i hjertet af byen. Harpan ved havnen. Harpa tilbyder de bedste faciliteter til koncerter og konferencer i Nordeuropa. Harpan blev åbnet 2011 og blev besøgt af 7 millioner.